Adventure Race, det er et fag, man skal vælge, hvis man rigtig gerne vil ud og få nogle anderledes oplevelser, hvor der er rigtig meget fokus på konkurrence og udholdenhed, og at man kan have flere discipliner. Man kan kalde det en form for multisport, der kombinerer mountainbike, orientering, kajak, klatring og en mange samarbejdsøvelser også. Og det bliver kombineret til en form for en sport, som kan kaldes Adventure Race. I en udholdenhedssport, så kan vi kombinere det med, at man faktisk også er en holdsport. Det ser vi ikke ret mange steder, og det er det, der er helt fantastisk og unikt ved Adventure Race.